Jamen, der står i reglementet for Rikens Presparker, at man skal skynde sig ud med dem. Men altså, først har tid til at skynde mig i dag. Ja, men jeg synes, du ser lidt oppuslig ud. Det skulle vel ikke være luftpost? Nej, det er madpost. Er det madpost? Nå, det kunne jo godt være. Den vejer jo ikke noget af post. Der står noget med, at den indeholder dyr. Levende dyr. Ja, bare det ikke er en kopikant. Ja, eller hundedyr. En nøjse! Og hej, min gær. Bare træd nærmere, det her det sker. Dejlige mennesker, og end jeg ser, men der er altid plads til flere. Men du har jeg brug af dig. Nej, du kunne sig. For det hele skal som en leg, så gentag efter mig. Hey, hey. Hej, hej. Der er skidt ind på frakken for dig så. Men du har en for dig. Der er nice for sig. For det hele skal som en leg. Så gentag efter mig. Hey, hey. Hej, hej. Jo, jo. Whoa. Der er noget om snakken, ja, der er sjovest ude på bakken. Ja, vi har hele pakken, så lad os give den ind på frakken. Men har jeg brug for dig, der nice for sig. For det hele skal som en leg, så gentag efter mig. Kom så!